Ja, så er vi kommet til programmet her om rovdyr og byttedyr. Og den her del, der er det selve rovdyret og koden til rovdyret, vi ser på. Så hvordan det fungerer i den her leg. Og for at forklare koden, så har vi også lavet en lille video, der hedder rovdyrdiagram, hvor den måde, koden er bygget op på, bliver gennemgået i. Så jeg vil anbefale, at man starter med at se den, før man ser opbygningen af koden her. Men altså det her, det er altså et program, hvor det er til den her leg rovdyr og byttedyr, hvor man altså programmerer rovdyret her til at finde et bestemt byttedyr, jage det byttedyr og spise det byttedyr, og når man har fanget det, så tager man det næste byttedyr, og sådan gør man en af gangen, indtil man har fanget alle byttedyr og spist alle byttedyr. En af gangen, et udvalgt af gangen. Vi tager udgangspunkt i det program, der tidligere vist, der hedder Find Dyremarker, og der er det her kode allerede bygget op, og det er så set det, vi starter ud med. Så først så kigger vi altså herop på, hvad skal der ske, når programmet starter. Og vi beholder bare det fra tidligere med, at vi siger, at vi indstiller gruppen til den samme gruppe som byttedyr, gruppe 1 i det her tilfælde, og indstiller sendeffekten til max. Sendeffekten er ikke så vigtig her for rovdyret, fordi det er mere byttedyr, man skal spore sig ind på, og ikke omvendt. Derudover så skal vi have tilføjet nogle andre dele her til, når programmet starter. Det vi godt kunne tænke os at tilføje, det er blandt andet nogle variable, og vi skal have lavet en variabel her, som vi kalder jagt. Og den variabel går ud på, at når den er sat til 0, så leder vi efter et byttedyr og jage. Og når den bliver sat til 1, så betyder det, at vi har fundet det byttedyr, vi jager, et bestemt byttedyr. Derudover så laver vi lige en variabel, der hedder spiste byttedyr, som holder styr på, hvor mange byttedyr man har spist. Det kunne være, at man vil have det med som en del af legen. Vores rovdyr, hvor mange har den spist. Og så vil vi også gerne lige sætte tegn, så vi kan se, at rovdyret er i gang. Og det gør vi her med at sætte et rovdyrsikon. Jeg synes, det er en emoji, eller hvad man kan sige, der viser et rovdyr. Og så er vi i gang. Så det er den første del. Den næste del er, hvad skal den altid gøre? Jamen, rovdyr skal faktisk ikke altid gøre noget, så den kan vi tage og smide ud, den kasse her. Til gengæld, så skal den gøre noget, når den modtager et nummer, et signal fra byttedyr. Vi skal ikke bruge det her endnu, men vi skal bruge det senere, så vi flytter lige herned og gemmer den her del, for vi skal også kunne spore os ind på byttedyret og komme tættere på den. Men det er ikke det første, vi skal gøre. Det første, vi skal gøre, det er at se, om vi er på jagt, altså om vi leder efter et byttedyr at jage. Så vi under logik her, går vi ind under og siger, hvis vi er på jagt, så vi tager en sammenligning og siger, hvis den her variabel, vi har lavet, der hedder jagt, hvis den er lige med 0, det er det, vi starter med. Vi starter med, at skal finde et byttedyr. Fint. Hvad skal den så gøre? Det første, den skal gøre, hvis den kigger på et dyr og har fået et modtaget signal her fra et dyr og siger, at den er på jagt efter et nyt dyr at jage, det er at finde ud af, om det dyr er levende eller dødt. Og det er der, hvor vi siger, at det tal, vi sender afsted fra byttedyret, hvis I kan huske det, så sendte vi et 0 med, når den var levende, og et 1-tal med, når byttedyret var spist og dødt. Så her der vil vi tjekke, om det byttedyr, vi har fundet, det er levende. Så vi tager lige og laver en sammenligning her, og siger, den her variabel, det modtaget nummer, vi har fået, er det lige med 0. I tilfælde af det, så er vi på jagt, ja, og vi har fundet et byttedyr, der stadig er levende. Så skal vi sige, okay, det er det byttedyr, vi nu går på jagt efter. Og det vil sige, at vi sætter en variabel. Vi laver en ny variabel her, vi kalder byttedyr. Det er det byttedyr, vi er på jagt efter. Og vi siger, det byttedyr, vi vil gerne sætte til den præcise dyr, vi er på jagt efter. Det vil sige, den mikrobit, vi er på jagt efter. Og vi vil nok kunne huske, at over for byttedyr, der bad vi den faktisk om at sende sit serienummer med, for hver mikrobit har et specifikt serienummer, der kun gælder for den ene mikrobit. Så det kan vi tjekke, bruge til at tjekke, om det er det rigtige byttedyr, vi leder efter. Og det gør vi her under en radio. Så siger vi, at den her modtaget pakke, vi har fået, nu er det ikke signalstyrken, men serienummer. Så vi sætter byttedyret til at være den, som vi nu har fundet og sagt, det er den, vi jager. Og derefter sætter vi så jagt. Den her jagt. Sætter vi til 1. Det betyder, at nu har vi fundet et byttedyr,
og nu efter et bestemt byttedyr, og så skal vi, når, venter vi til, vi har spist det, med at gå på jagt efter et nyt. Så nu har vi at spore os ind på et byttedyr, og det er det, vi jager. Så kigger vi herop. Det vil sige, nu er vi i det tilfælde, hvor jagt er lige med en, altså vi har fundet os et byttedyr, og vi har modtaget en pakke for et byttedyr, så skal vi se, at den pakke sendt for det byttedyr, vi jager. Og derfor så siger vi else, og vi skal faktisk bruge en else hvis. Her, så vi sletter lige else her. Og så siger else hvis, det vil sige, nu er vi i det tilfælde, hvor jagt er lige med en, og vi vil gerne have det et rigtigt byttedyr. Så vi laver lige en samling og siger, at den pakke, vi har modtaget her, at det er det rigtige byttedyr. Og der kan vi huske, at vi gemmer byttedyr herop, så vi siger, er byttedyr nu lige med den pakke, vi har modtaget her, og der kan vi bare kopiere den her op fra. Ja. Ja, sådan der. Så vi har fundet os byttedyr, og vi sikrer os, det er det samme, vi er blevet med at jage ved at lave den her sammenligning, at det er det rigtige byttedyr, vi er efter. Så skal vi bruge den kode, vi havde hernede fra før, og vi tager første bid ind her, og siger, at vi skal bruge det med signalet. Her, så sætter vi signalet til at være den her modtaget signalstyrke af dyret her, og så skal vi altså se på, hvor stærkt er det signal. Og der laver vi endnu en forgrening her, og siger, at hvis signalet er lidt svagt, det vil sige, i det her tilfælde, hvis byttedyret er langt væk, så skal vi jo spore os ind på det og komme tættere og tættere på det. Og det gør vi sådan her. Her. Vi siger, hvis den er og under. Hvis signalet her er under, hvad skal vi sige? Vi kan jo huske fra før, at signalet, det kan være, når det er minus 128, så er det rigtig svagt signal. Og det kraftigste signal er minus 42. Så hvis vi nu siger, at signalet er minus, under minus 50 for eksempel. Det er sådan noget, I tal lige kan lege lidt med. Det vil sige, at den går fra minus 128 op til minus 50. Så er vi langt fra byttedyr, og vi prøver at fange det. Og så tegner vi simpelthen bare den fra før. Så trækker vi den ind her, og siger, så tegner vi det på skærmen, hvor den er. Og så er vi næsten færdige, for så skal vi hen og sige, okay, hvad så hvis vi er tæt på byttedyret. Det vil sige, at vi er et sted fra imellem minus 42 og minus 50, så er vi lige hen ved byttedyret. Så skal vi jo spise det. Og for at spise det, så siger vi jo, gør vi lige et par ting. Vi sender et signal på vores radio, hvor vi altså fortæller, at byttedyret nu er det spist. Og den letteste måde at gøre det på, det er jo som sagt, at byttedyr har et bestemt serienummer. Alle mikrobits har et serienummer. Og i det her tilfælde, så kan vi jo sende et tal, som er serienummeret rundt til alle. Og hvis byttedyret så får det nummer, der er dens egen, så ved den er blevet spist. Så vi tager simpelthen og sender det her signal videre. Det byttedyr, vi er på jagt efter. Når vi har spist det, så sender vi det som et radiosignal om, at nu er det spist. Så skal vi desuden huske at sige, når vi spiser den, så er vi klar til at finde et nyt byttedyr. Det vil sige, at vi sætter vores jagt til 0 og går på jagt efter endnu et byttedyr. Og vi skal huske at sige, at vi har også spist det, så vi lavede en variabel, vi kaldte spiste dyr. Og den lægger vi 1 til, så den bliver 1 højere. Og så synes jeg, det kunne være rart lige at lave en animation, så man kan se på skærmen, at man rent faktisk har fanget det her byttedyr. Så det kunne fx være sådan noget, at man lige siger, at vi rydder lige skærmen her. Og så laver vi en ikon af et dyr, der spiser. Det kan være rovdyret her. Giver den en pause på et halvt sekund. Og skifter til, jeg synes, hvis man lige tager for eksempel den her åben mund her. Det kunne godt ligne, den sådan spiser smaske, smaske, smaske. Ja, og vi siger også et halvt sekund, og så lige tilbage til den her igen. Nu kopierer den bare lige sådan her. Sådan, og sådan. Så laver den en lille animation, når den spiser og er klar til at gå tilbage. Og det er sådan set programmet til at fange et byttedyr, når man har udvalgt et bestemt byttedyr. Så synes jeg lige, at vi her til sidst lige skal putte lidt ekstra lir på programmet, der gør, at det fungerer bedre i en spilsituation. Så det første, vi skal putte på,
Det er selvfølgelig lige nogle ting, vi kan trykke på knapperne, så vi kan ændre tilstand i spillet. Først så siger vi på her. Sådan der, den skulle lige med ud. Hvis man trykker på, så skifter vi tilstand til jagt. Og det vil sige, at vi siger, at vi går til jagt. Det kunne jo være, at der var for eksempel et eller andet byttedyr, der var løbet væk eller forsvundet. En spiller, der simpelthen er forsvundet så meget, at vi ikke kan finde dem. Og så ved at trykke A, så går vi tilbage til jagttilstand og finder et nyt byttedyr. Og det kan være, at vi lige sætter vores jagtikon på, så man kan se på skærmen, at man har trykket på knappen, og der sker noget. Og der satte vi lige rovdyret på igen. Og for eksempel, lige holder rovdyret 0,5 sekund. Sådan der. Så kan vi ved at trykke på knap A, altså skifte tilstand til at sige, at nu skal vi finde et nyt byttedyr. Derudover, så kunne det være rart at sætte en ekstra funktion ind, og det er, når man trykker på knap B, så kunne det være rart lige at vide, hvor mange dyr har vi spist. Så vi vil gerne have vist, hvor mange dyr vi har spist. Og der tænker jeg, at der er det rart at have en lille animation. Igen, lige kunne se det på skærmen, så spiste dyr kunne for eksempel være dødningehoveder her, efterfulgt af en pause, så man lige kan nå at se det. Og så tænker jeg, at man lige skal skrive på skærmen, hvad der er, hvor mange man har spist. Så vi rydder lige skærmen, og så skriver vi lige tallet her, vores nummer her på skærmen, hvor mange vi har spist, og det er spiste byttedyr. Ja. Og holder den måske, hvad skal vi sige, holder den lige et sekund. Og sidst men ikke mindst, så kunne det også være rart, at man simpelthen har mulighed for at nulstille programmet, så det kan vi lave med sådan en her, når vi siger, man trykker på både knap A og B. Når man trykker på den, så siger vi hov, så sætter vi både byttedyr til 0, og vi sætter jagt til 0. Det vil sige, så er vi klar til at jage på ny. Derudover så viser vi lige et ikon, der fortæller os, at det er det, vi er i gang med. Og det kan være, hvad ved jeg, i det her tilfælde et rettetegn, der viser, at nu går vi i gang. Og så sætter vi lige lidt tid på. For eksempel 0,5 sekund. Sådan der. Så har vi altså en mulighed her for lige at nulstille spillet med at trykke på A. Så siger vi, at vi lærer et nyt dyr. B, så fortæller vi, hvor mange byttedyr vi har spist. Og A plus B, så nulstiller vi hele spillet. Så det kan være, at der er ny, der skal være rovdyr. Og så er det rart bare til, at man kan nulstille. Ligesom vi ved byttedyr gjorde, at man kunne trykke på en knap, så det kom i live igen og var med i legen. Så på den måde, så kan man altså skifte rundt på legen, imens man står ude på for eksempel legepladsen, eller hvor man nu er henne. Så det er altså koden her til at bygge rovdyret op, så den fanger, finder et byttedyr, fanger det, spiser det, og så finder et nyt, fanger og spiser det, og til sidst, der ikke er flere at finde, så kan man sige, så det der spil for eksempel er færdigt. Og så kan man jo så altid lege med, om at byttedyret skal kunne komme i live igen, osv. osv. Derfor har vi også taget tælleren med, der holder styr på, hvor mange man har spist. Det kan også være, hvor mange man har spist på tid, og man tager det her program med rovdyr og byttedyr, og lægger det sammen med programmerne om tid, så man kan se, hvad kan man nå på en given tid, hvor mange eller byttedyr kan rovdyr nå at fange i rigtig rækkefølge på en given tid. Så prøv at lege med det, prøv at bygge videre ud på det, der er mange måder for, at I kan udvide det her på. Det er det bare et eksempel på, hvordan man kan lave en leg til rovdyr og byttedyr, og håber, I kan bruge det, og måske gå videre og lave noget nyt på baggrund af det her.